Lad os kigge på de enkelte produkter, der er i systemet. Så fra venstre mod højre, der ser vi bonderen, shaper, builder og protector topcoat. Lad os starte med at kigge på bonder. Så bonderen er vores basecoat, vores produkt, som er ansvarlig for at binde produktet til naturneglen. Det er altså bonderen, der er ansvarlig for den her uovertrufne binding, som holder i 3 plus uger. Bonderen, den er prep-baseret. Det betyder, at neglen, den skal være preppet. For jer, som er vant til at lave shellac, så er forskellen her, at glansen på naturneglen skal fjernes med en 240 grits fil i neglens groretning. Og det er selvfølgelig nyt for jer, fordi at en af de unikke ting ved netop shellac-systemet, det er, at man ikke skal file på naturneglen. Men når man arbejder med gelé- og akrylprodukter, så er det altså nødvendigt at fjerne de her allerøverste keratinlag, hvor der sidder olie og fedt, som gør, at produktet kan have svært ved at binde til neglen. Det kan vi se mere om i dry eller tørprep videoen, og I kan også se endnu mere information om prep i under Nail Basics, hvor der ligger en mere udførlig video, også med en PowerPoint præsentation. Bonderen, den skal rulles før brug. Det viser vi lige om lidt til jer. Og der er 100 behandlinger i en flaske. Bonderen, den lægges på den her helt rene preppede naturnegl, og så hærdes den i 10 sekunder på knap nummer 1. Og den lægges bare på i et helt tyndt jævnt lag. Plexigel Shaper er den her gelé, som er helt krystalklar. Der er ingen farvetone til den overhovedet, så vil man have de her flotte, helt gennemsigtige spidser, så er det shaper, man går til, eller vil man lave nogle nail art, hvor man pakker glimmer ind og bare gerne vil have den her fulde gennemsigtighed, jamen så er shaper altså helt perfekt til det. Shaper, den giver beskyttelse og styrke til naturneglen, og så udfylder den selvfølgelig de her jævner og riller, som kan være i navnen, men neglen, men den giver også form, altså det vil sige, den giver mere form end for eksempel en gel polish gør. Man støber altså neglen med et apex og med noget struktur. Det er også shaper, som vi kan bruge til at reparere de her revnede negle sammen med bonderen, som forklaret i den tidligere præsentation. Og så booster den holdbarheden af farvesystemer. Det vil sige, har man kunder, som er svært ved for eksempel at holde shellac på i 2 uger eller måske 3 uger, jamen så kan man lave en forstærkning med shaper under shellac eller en anden gel polish. Man kan bruge shaper til at forlænge neglene med i cirka 2-3 mm. Det er makslængden, der er anbefalet. Og i en shaperflaske, der får man 30 behandlinger per flaske. Shaper skal hærdes i 1 minut på knap nummer 2B. Så kommer vi til builderen. Builderen, det er en klar gelé på flaske. Den er altså ikke krystalklar, fordi den indeholder lidt silika, som er med til at give den her mere tykflydende konsistens, så er den ikke lige så klar som shaperen. Builderen, den kan man simpelthen bruge til at støbe de negle, man har lyst til, altså lige så lange, man har lyst til, og man kan tilpasse længderne med den. Den giver apex og struktur. Det gør shaperen også, men fordi shaperen er lidt mere tyndflydende, så får man automatisk noget mere foræret her for builderen, fordi at den har den her lidt tykkere konsistens. Og i builderen, der får man 20 behandlinger per flaske. Så kommer vi til Protected Topcoaten. Protector topcoaten, det er en topcoat, som selvfølgelig giver glans og beskyttelse, også i de her 3 plus uger til plexigel. Den påføres med en flydende bevægelse, og det gør shaperen egentlig også. En flydende bevægelse, det betyder, at man anvender en let hånd og ligesom guider produktet på plads. Selvom det hedder en brush in a bottle, altså en pensel i flaske, så betyder det ikke, at man pensler produktet på. Det skal altså flydes på. Da det er en gelé, så vil produktet tippe, hvis man kommer til at pensle det på. Så flyd produktet på med en let hånd. Hvis man kommer til at pensle produktet på, så får man det ofte lagt for tyndt på. Og det gør altså, at produktet kan blive mat
eller topcoaten kan blive mat efter endt hærdning. Ønsker man en optimal glans, jamen så kan man altså vente i 60 sekunder efter hånden er kommet ud af lampen til at fjerne topfilmen. Det vil gøre, at glansen den bliver endnu mere spot on. Protector topcoaten skal også rulles før brug, ligesom bonderen, og der er 80 behandlinger i en flaske. Som sagt, så er det kun bonder og protektoren, som skal rulles. Det er ikke nødvendigt med shaper og billeder, da der ikke er noget, der skal blandes. Men bonder og topcoat indeholder en lille smule som venter, så derfor samler I simpelthen bare flasken op, ruller den mellem hænderne, og så er den klar til brug. Og det gælder altså både bonder og protector topcoat.